Mit navn er William, og jeg er 27 år gammel, og jeg bor i Slagelse sammen med min kæreste Elisabeth. For lidt over 6 år siden, der kørte jeg La Marmotte, men der stoppede min tur ved foden af Alpe d'Huez. Jeg gennemførte ikke løbet. Det kostede mig flere knæskader, men nu er jeg tilbage 6 år efter og vil køre det igen. Og den her gang, der vil jeg fandme gennemføre. Hvor meget af det der nudler må jeg spise? Det smager godt varmt. Det smager endnu bedre koldt. Jeg siger skat. Hej. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Jeg skal i dag til vattest i København sammen med Benjamin og Thomas. Min første vattest var for over en måned siden, og den gik utroligt dårligt. Benjamin har indvilliget i at være min træner frem mod La Marmotte. Benjamin? Du skulle til at ringe, eller hvad? Hvad siger du? Du skulle til at ringe, eller et eller andet, eller? Jeg kan godt lide, når det bliver mindre stof. Jamen, men det bliver også mindre stof. Du kan jo ligesom, du tænker på, nu siger jeg bare en ting, når den her den bliver fordelt på min krop, så bliver det meget mindre stof. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Også på din krop. Du kan ikke... Ja, primært på din, ikke? Klik ned. Det er jo hele, Ja, det her, så... klik ned, ja. Hvor? Men så læg ud med 300, og så kør 300. Ja, selvfølgelig, hvis du efter 10 minutter kan mærke, at det ikke går, så må så må gå ned. sætte det lidt ned. Så kør 300 i hvert fald, til du har kørt et kvarter. Er du klar? Jeg er klar. Vi kører, men det er jo, altså, der er jo hele opvarmningsforløbet. Så. Ja. Jeg giver dig lige 3 gange 15 sekunders tunge intervaller her under opvarmning. Ja. Og om 15 sekunder igen. Nu kan man estimere en CFP til 296 watt. Jeg synes, der er lidt modig udregning i træning. Minutter. Du kan godt køre nu. 30. Fuck, det er godt kæmpet. Ja, rigtig, rigtig godt. Der er, 6 måneder til La Marmotte lige nu. Jeg er i hvert fald færdig.